Danmark har brug for en ny regering. En regering, som tager ansvar. En regering, som ikke lukker sig om sig selv, men som leder vores land åbent og ærligt. En regering, som ikke forsøger at styre danskernes liv, men som kæmper for, at hver eneste generation får mere frihed og flere muligheder end den forrige. Frihed til og mulighed for at leve det liv, man selv har lyst til. Danmark har brug for en regering, som er økonomisk ansvarlig. En regering, som fører en finansieret og realistisk politik. Og en regering, som ikke hæver skatter og afgifter hver eneste gang, de ser deres snit til. Danmark har brug for en regering, som mener, at det altid skal kunne betale sig at arbejde. Og som arbejder for, at alle danskere skal kunne beholde flere af deres egne penge. Danmark har brug for en ny regering. Danmark har brug for en borgerlig, liberal regering.